Dag og velkommen til AGS her i drivhus. Godt. Dag og velkommen til AGS. Vi står herude i gaden lige nu, og der er spisefrikvarter. Og i dag der skal vi så høre matematik, fysik og kemistudretning, så kom med. Vi har fundet nogle piger herhenne. I har mat fys lige nu. Hvad siger I til det? Jeg kan rigtig godt lide det. Jeg synes, det er nogle spændende fag, ja, som man kan bruge til noget. Vi har noget teori, og så laver vi sådan et forsøg, og så kobler vi den sammen. Og ja, skriver en rapport til. Ja, selvfølgelig. Ja, godt. Ja. Og hvad har vi ellers at byde på? Altså, vi har jo valgt begge to astronomi som valgfag, og det passer meget godt til matematik, fysik og kemi. Nu er vi på vej op til vores teleskop heroppe på taget af skolen, og der har vi en stor kuppel med et teleskop indeni, som vi bruger til at undersøge stjernehimlen. Og en del af astronomien, det handler om at lære stjernehimlen at kende, og så at forstå de processer, der sker ude i universet. Hej, jeg hedder Michael. Velkommen til Fysiklaboratoriet her på AGS. Hvis man skyder laseren direkte ind, så fortsætter den bare lige ud i sådan en lige stråle. Men hvis man kommer ind ved en lille vinkel, så afbøjes laseren, den faktisk reflekteres hele vejen. Hvis man vil se den lidt bedre, så kan man lige slukke lyset, og så se, hvordan laseren den totalt reflekteres inde i vandet. Og det kan man regne på med matematik. Man kan kigge på, ved hvilken vinkel er det, at den her totalrefleksion den sker. Og det er en af de sjove eksperimenter, vi laver her på AGS. Hej, jeg hedder Kirsten. Jeg er en af kemilærerne her på AGS, som lærer eleverne om det periodiske system og alle de spændende molekyler, som udgøres af det. Men også salte, som for eksempel det her forsøg, som jeg lige har vist med krystalvand. Vi laver en masse sjove forsøg her på AGS, og der er kemi i alt, så det er rigtig spændende at lære om.